Hej YouTube, her er Mikkel fra 2XM Recension, klar med en lille gennemgang af et lille produkt her fra Razer. Det er Moray, en lille høretelefon fra dem. En billig en af slagsen, men den har alligevel nogle ret interessante ting tilknyttet. Så lad os lige prøve at åbne pakken en gang. Lige noget tape her. Sådan der. Razer har jo nogle fantastiske detaljer her, når man åbner. Det er ligesom en skuffe, man åbner ud her, og så ligger høretelefonerne fint nede i den her. Og papkassen, ikke fordi det betyder så forfærdeligt meget på produktet, men papkassen virker også som om den er en vis kvalitet, og der er også nogle fede detaljer indvendigt med, at den er sådan grøn. Men lad os prøve at åbne her en gang og se, hvad der ellers ligger nede i. Nede i det bagerste rum, der er der sådan en lille bæretaske til, med Razers logo på. Og der ligger sådan lidt forskelligt hernede, der ligger mere hernede i. Der ligger noget manualværk, noget certifikat og nogle klistermærker ligger der også i. Ellers er papkassen tom. Nede i den her, der ligger der, i og med at høretelefonen er sådan en earplug, så ligger der nogle små gummidutter til høretelefonen. Så ligger der en af de mange adapter, som der ligger nede i, som der gør den her høretelefon ret interessant. Prøver vi lige at se at åbne den her. Gør vi hernede fra. Træk den ud her. Sådan der. Så har vi høretelefonen herinde i med et fint langt kabel. Prøv at prikke den ud her. Sådan en god traditionel earplug her. Høretelefonen er i øvrigt, så vidt jeg ved, kun i den her hvide her. Hvide farve. Så ligger der to adapter her, som også er ret interessante. Det, som er rigtig interessant ved den her høretelefon, det er, at den har indbygget mikrofon på ledningen, som man også kender fra blandt andet de høretelefoner, som der følger med til iPhone, eller til rigtig mange smartphones. Det vil sige, at den har sådan et jackstick her, der ligesom er udstyret med et ekstra led, som så står for mikrofondelen af den. Og så får man altså med i pakken, der får man dels en adapter, som der, hvis man nu vil sætte det her headset til andre ting end enheder, som har det her kombi jackstick, som en iPhone for eksempel. Hvis man nu gerne vil sætte headsettet til en computer, normal computer med to indgange, jack-indgang eller en udgang, er det så til mikrofonen, eller lige omvendt selvfølgelig. Så får man sådan en lille adapter med her, så man kan sætte stikket ned i, og så dur den til en normal computer. Det er også ret lækkert, at man får det med. Så får man en anden adapter her, hvor der er sådan et lille billede af en Nintendo DS, og det er simpelthen for, at man kan sætte stikket i her. Og så er der sådan det specielle stik, som passer til Nintendo DS, og så er det bare lige at stikke op i den Nintendo DS eller Nintendo DSi. Og så er der en sidste adapter her, som dur til de lidt ældre PSP'er, PSP 2000 og PSP 3000, som også bare er en fin lille adapter, man sætter til her. Så det her headset er altså et, der virker hybrid til iPhone, til normale computer, til smartphones, Android-telefoner, til Nintendo DS, Nintendo DSi, PSP, nogle af de ældre PSP-modeller, altså til rigtig, rigtig mange ting. Og til trods for, at det virker til så mange ting, så er det faktisk ikke et headset, der ligger i den dyre ende. Det er fundet fra mellem 150 og 400 kroner. Kvaliteten sådan af høretelefonen her er egentlig også okay. Man kan sådan mærke, at den er sådan lidt robust og føle på her. Og den har også været prøvet og sidder også ret komfortabelt. Lyden kunne godt være en smule bedre, men jeg synes det tager at leve med, når man tager i betragtning, hvor mange features der er i den her høretelefon. Men det var simpelthen, hvad der var i den her pakke. En hurtig gennemgang. Et meget fint sæt, hvis man leder efter noget, som dur til det hele. Hvis du synes godt om vores videoer, så abonner. Du er velkommen til at kommentere, hvis du synes, der er noget, vi kan gøre bedre.